Den er her. Det er mit USB-stik, som gerne skulle indeholde alle mine Camino-billeder. Men det gør den jo ikke mere, åbenbart, fordi når jeg sætter den her i fjernsynet, så er der bare sort skærm. Det der sker ingenting. Ingenting. Så hvor fanden er de billeder egentlig henne? Altså, hvor, altså, jeg forstår det ikke. Jeg savner mange billeder. Der var mange smukke naturbilleder, jeg savner. Men en af de billeder, jeg savner rigtig meget, det er faktisk det billede, hvor jeg står på toppen af det bjerg. Jeg vil gerne vise, at jeg havde vandret op ad to bjerge og stået der på toppen og taget et billede ud. Så det var en kæmpe sorg på en eller anden måde, at jeg var så frustreret. Planen er, at det virkelig skal være en overraskelse. At vi overrasker hende derhjemme. Okay. Og det var jo mig, der hjalp hende med at få billederne ud af sin kamera og mobiltelefon. Så jeg havde jo dårlig samvittighed over Mia, hun havde mistet sine billeder. Og så hørte jeg om det her projekt Recreate. Så planen er den, at når I står deroppe og filmer med Mie, så vil jeg komme uanmeldt og overraske hende. Og så må vi se hendes reaktion der. Min familie, de betyder alt. Jeg har en lille familie. Jeg har min mor og far og min morfar og min søster. Og det er sådan det jeg har. Jamen, jeg ville jo gerne have vist min morfar, hvor smukt det var. Han sætter rigtig stor pris på at se billeder, når jeg er ude at rejse. Jeg vil også godt have vist til alle dem, der måske var lidt skeptiske, at jeg rent faktisk besteg tre bjerge, og jeg gik helt alene, og jeg klarede mig selv. Og derfor så synes jeg jo, at mine billeder, det var mit bevis på, at jeg gennemførte. Så der er ruten faktisk her. Og så får man stempler de steder, hvor man overnatter. Og åh, nej. Det larmer. Hej, Stan. Hej. Nu er du lige med på film. Nå, det er så også i orden. Hvad så? Hvordan går det? Jamen, det går godt. Vi var sådan set lige i gang med at optage, da du smagte døren ind. Kom jeg jo lige for arbejde. Ja, det er rigtigt. Hej, skal. Det er alt fra Caminoen. De er gået mange kilometer. Ja. 505 kilometer har de gået. Så de er godt brugte. Der er en lille overraskelse. Fordi at jeg har hørt en lille fugl synge om, at du rent faktisk skal videre i aften til Spanien. Og har lavet nogle optagelser. Hvad er det, svag? Han prøver altid at snyde mig. Måske er det ikke mig, der snyder dig. Måske har vi snydt dig. Du skal rent faktisk til Spanien og have optaget nogle nye billeder. Fra, som kan minde dig lidt om den tur, du har været på. Snyder du mig nu? Nej, det er 100% rigtigt. Det har været rigtig, rigtig svært at holde skjul for dig. Det er okay. Skal jeg det? Det er en vandrestave. Den skal jeg have med. Den skal du have med. Hvad havde jeg med? Havde du den på din taske? Det føles sådan af at have det hele inde i ind i hovedet, men så når jeg så tager et billede, jamen så har jeg det for evigt.
below in the... In sheep? Yeah, yeah, okay. Oh, I'm actually here because I walked the Camino last year and I lost all of my photos. Jamen, jeg håber, vi finder det. Jeg tror også på det. Så må vi se, hvor langt der Camino vi er nødt til at gå, før vi finder det. På mit billede, der husker jeg, at bjergene i baggrunden, de var... det lignede faktisk sten, mange af dem, med træer på. Jeg tror, det var til min venstre side, der var også, hvor, det var, hvor de bare var grønne, altså med græs. Der er pilen, så vi skal den her vej. Kan se der? Den gule pil. Hun er nok på et vandrehjem sammen med en masse fremmede mennesker. Ja, det tror jeg også, det hun skal vende sig til. Ja. Og spiser god mad. Ja. Og er træt af alt det friske luft. Mm. For en hel dag. Ja. Jeg tror, det er her. Vi skal bare lige herover. Det her. Jeg kunne huske, at jeg stod og kiggede ned på vejen. Og den lille bro, hvor vi var tidligere i dag. Så det var her. Med skyerne omkring bjergene og op på toppen og kigger ned. Jeg tror, jeg vil tage mit billede. Jeg skal bare lige have min den trøje, jeg havde på den dag. Så bliver billedet sådan helt, som det skal være. Ja. Der står hun jo. Ej. Hun har indtaget bjerge. Det er ikke mye. Jo, men altså, far, det jo. Det er det, der godt se. Det er også sådan et lidt typisk Mie-billede at stå og fjolle lidt. Se, jeg rammer skyen. Lige præcis. Kassoren siger til sig selv, jeg klarede det. Ja. Det tror jeg også. Mm-hmm. Hej skat, er du der? Ja. Har du fået billeder af mig? Ja. Nu skal jeg jo bare have Mathias til at gemme de billeder der. Det skal jeg nok.